Jeg er så træt. Ej, hvor jeg faldt også først i søvn klokken midnat, ikke? Og nu er klokken lidt 7. Og det er overhovedet ikke de 8 timer, som jeg skal have for at fungere. Men i dag er det den 2. december 2020. Og det er faktisk bare en helt normal dag. Som I måske ved, så blev mit vloggingkamera, som jeg har haft i 5 år, ja, det gik i stykker ude på skøjtebanen. Så jeg bestilte et nyt, meget bedre, et nyere et, som er det, jeg vlogger med nu. Og jeg vil virkelig ikke op. Jeg vil bare gerne sove. Så mange timer kunne jeg virkelig godt. Men skruen kalder. Som I måske ved fra min Instagram, så har jeg brækket min tå. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker med den, fordi nu kan jeg faktisk godt gå, men det kunne jeg slet ikke. Sådan der dagen efter, jeg fik den første uge brækket, whatever, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror bare, den er brækket, fordi at det sagde knæk, da jeg gik ind i min væg. Okay, så det er jo december måned, og min mor, hun er faktisk kommet med sådan en her pakkekalender. Så ja, der ligger jo en pakke til mig i dag, så den skal vi lige åbne sammen. Okay, det er julepynt. Hold da op. Skal jeg have den stående et eller andet sted? Jeg sender hende lige en snap. Jeg skriver tak, mor. I need some water. Åh, det er koldt. For turen. Der. Julekugle. Der julekugle. Nu vil jeg gå ind og komme klar. Når jeg lægger makeup, så ser jeg altid Natasha Vinds vlogs. Skud ud til Natasha. Nå, nu er klokken 10 minutter i 8. Jeg har lige lagt makeup. Nu skal jeg lige vaske mine hænder. Det skal jeg sgu. Og det, som der egentlig sådan der sker, det er, at jeg har fået en sok på min fod, som I kan se her. Og det har jeg altså ikke kunnet, før jeg heller ikke kunne få en rigtig sko på. Det vil sige, at jeg har gået med hyggesokker og Birkenstocks med en fod, og så har jeg gået med sokker og sneakers på den anden. Så jeg er faktisk lidt spændt på, om jeg kan få en sko på i dag. Altid håndcreme i de her tider. Mine hænder de bliver så tørre, så vil jeg egentlig bare tage smykker på. Øreringene og garber. Faktisk meget efterspurgte, men det er hendes Luna øreringe. Pisseflotte, jeg går med dem hver dag, lige siden jeg fik dem. Jeg skal også vise jer noget. Jeg har købt en ny taske. Meget flotte Prada-taske. Jeg har altid drømt om at få min egen lejlighed og købe min yndlingstasker. Og nu er det kræftet måske, og det er fordi, at jeg er blevet ved med at tro på det, som jeg ville tro på. Ikke lavet nogen realistiske mennesker stoppe mig, for det er fuck realisme. Ligesom jeg har skrevet min bog Untitled. Så nu tager vi lige mit hjemme af det. Nå, og for folk, der tror, at der er rigtig mange rygter om, at det er mine forældre, der køber alt det her til mig, lejlighed og det hele. Og prøv at lad mig lige sige det sådan. Jeg giver hver og en øre til alt det her. Vitterligt alt. Ej, hvor er det fedt. Og hvis jeg lige skal præsentere jer for mit outfit i dag. Mine bukser, det er mine elskede bukser fra Ganni. Og jeg tror desværre ikke, man kan få dem længere. Så skulle det være på Trend Sales eller sådan noget, hvis der var nogen, der solgte dem. Yes, jeg elsker dem så meget. Min cardigan fra Gina Tricot, som synes er så blød og perfekt fitting og alt det her. Er det ikke det samme som sidst? Jo, men det er nyere og federe, og det er sejere. Væk her tilbage. Har du sovet godt i dag? Nej, det har jeg faktisk ikke. Vi har virksomhedsøkonomi lige nu. Kom, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Vi skal jo skrive SOP snart, som er det, som de fleste kender som SOP. Det bliver spændende. Klokken den er 9.15, og vi har snart pause. Ved du, hvad du vil skrive SOP om? Nej. Nå. Men jeg skal ikke have VU. Jeg skal have VU. Nå. En smart ass. Fortæl dem om din tog. Ja. Ja, vi skal prøve at se det her. Det er jo helt sindssygt. Kig. Se. Så er det ikke sygt? Ja. Det ligner, man har fået tæsk. Vi skal rigtig til håndbold i morgen. Ja, men det kan vi ikke.
Jeg tænkte godt på det. Du og jeg, vi skulle være til håndbold, og jeg skulle være med. Nogen valgte at slå deres lille tog. Hvordan kan du overhovedet slå den på? Jeg kunne stå, hvis det var sådan ind i benen eller et eller andet. Det var next level, sådan en tårramning. Det gør sygt ondt. Du var så tæt på væggen. Vi har også informatik i dag, og vi skal lave famous projekt sammen. Jeg vil faktisk gerne bare have fri. Du skal jo gøre det, du er bedst til. Ej, det er god kvalitet. Ja, det er nyt. Okay, så Olli skal lave en status. Status er, at vi nu har VU igen, ligesom sidste vlog faktisk. Og vi skal lave sådan noget eksamens ting. Nej, vi skal ikke lave eksamen. Nej, vi skal lave aflevering. Vi bliver fået for. Og så kan man komme ud og tale om karakterer og sådan noget. Og lige nu er Helena Bilde ude, fordi hun vil lige vende sin karakter. Så det er status. Ej, hvor er det godt. Ja, det er det, jeg er mega glad for. Det er derfor, jeg vlogger i dag. Det er fordi, det skal fejres. Nu kommer hun. Åh, gud. Jamen, det var alt for i dag. Hej. Ej, hvor er jeg rød. Nu kan jeg bare ikke sådan lille tag. Ja, det er faktisk. Har du sagt det? Ja. Ja, så der. Ja, jeg tager det. Hun er tæt. Byerne! Kunne jeg vise din flætning, Katrine? Hvad har du lavet? Flætning. Hvad filmer du i dag? Vlog. No way. No way. Nej, det er mig. Det kan ikke komme ud af. På tøj. På tøj. Skal du også have sådan en? Tak. Så let. Vi danser på mandag. Se for altid ud. Vi skal til at skrive SOP nu her. Hvad vil du skrive i? Det er lidt presset, fordi vi skal have valgt fag her den 18. december. Og så skal vi begynde at skrive til, når vi får marts. Ja, vi får. Ej, vi begynder at skrive faktisk på min fødselsdag, vi får vores problemstillinger. What? God fødselsdag. Hej. Lav. Nej. Wow. Nå. Lav, hvad skal man hjem for? Nej. Nej, nej. Oh, Jabber is here. Nu er klokken blevet 10:30. Vi har informatik, og det her er mine gruppemedlemmer. Det er Olivia, Bakkestod Kvist. Emilie Pedersen. Og vi er i gang med at lave sådan et eksamensprojekt med en app. Vi ser, hvor sej den er. Det her er vores app, vi har lavet. Den hedder Just to Go. Og det her er ligesom vores sådan, startside. Og så har vi også, hvis du skal logge ind eller oprette dig. Så kan du vælge et supermarked, vælge din lokation, så kan du handle ind. Og så kan du vælge afhentning og sådan noget. Ja. Og det er fordi, vi fik sådan en problemstilling med folk, der var bange for corona, og folk, der var sådan i risikogruppen. Er det ikke sådan noget? Jo. Og så skulle vi finde en løsning til, hvordan de så kunne handle ind. Så vi har lavet sådan, at de kan komme og afhente, så det hedder Just to Go. Så har jeg bare hele vores dokument her. Jo, Emilie, jeg sendte den til dig lavet. You lay me up. Nå, må jeg lige spørge mig alvorligt? Hvad er det præcis, der står i jeres dokument? Katrine, jeg snakker til dig. Vi har bare strøget hele vores proces, punkt for punkt, hvad vi har gjort. Virkelig bare. Jeg skal bare lige et klip. Hun lader, som om hun laver noget. I do. Louise, hvorfor er du egentlig i skole, hvis du har corona? Ja, og det her har jeg kodet. Det er sådan en knap, som man kan se. Hvor kan man se den? Det er den her knap. Er du sur? Ja, jeg er jo absurd bange for at tale i dine vlogs. Okay, så kom ud med det en gang på alle. Giv ham et shout-out. Til dig. Ej. Til dig, der engang sagde i video, at min stemme var irriterende. Har ikke noget svar. Skål om optrækkeren. For jeg er da blevet fuld. Stænd din part ud. Nej, det er sådan noget. Hvad? Prøv lige med klart. Hvor, hvordan sker det? Ja, så sidder man derovre. Og så lige pludselig så kigger jeg, så har alle der bare en fuckfinger på vej mod mig. Du har lidt loyal til dig. Du spørger bare godt. Siger du, hvad klokken er, og hvad status er? Klokken, den er 12:34. Vi har historie, vi laver gruppearbejde om Al-Qaida. Og have karaktersamtaler. Er det fandme en gruppe? Er jeg ikke med jer? Ej, du må godt være med. Lu. Hvad er der? Jeg gider ikke være med. Det accepterer jeg. Det gør du overhovedet ikke. Hun er sådan en addict. For lortekast.
Er det en fremlæggelse, eller hvad er det? Ja, de lurer, jeg har ikke så meget for tiden, så... Jeg har brækket min lille tid. Er det en fremlæggelse, men jeg har bare... Jeg har bare spurgt 5 gange, også ofte. Det er en fremlæggelse. Okay. Og vi har om den danske modstandsbevægelse. Now I'm gonna leave. Bye. Zoomer fuldstændig ind her. Ej, nu fucker jeg op, tror jeg. Selvom vi kun arbejder halvdelen. Nå. Nå. Nu skal I se Klinges svaghed. Fis af. Stop. Skal du være med på YouTube, Bjørn? Ja. Jeg tror bare, jeg går her nu. Okay, så vi er blevet udsendt. Og Pink Ringy. Og nu hvis du bare klipper det her ud. Pink Ringy. En time med Louise. Jeg ved ikke, det er bizarret at sjæle altid. Altså, nu blev det bizarret. Det gør ingen mening. Altså, jeg tror ikke, folk tror en meter på, at vi er 3. gear overhovedet. Det tror du ikke. Så ringer man særlig to spasser. Mindre god stemning disse dage. Jeg skal slappe på, jeg skal tænke. Jeg er helt oppe at køre. Det er fordi, jeg skal ud og spise sushi. Au. Klara, hvor er du på vej hen? Jeg var hjem. Fordi vores lærer er derfor. Fortæl, hvad der sker. Så lige ved, så siger Daniel, er der nogen, der har nogle spørgsmål, jeg skal gå? Vi har faktisk fri om en halv time, så er vi sådan, hvor skal hen? Og han skulle til nogle møder og sådan noget. Nå, så går vi da bare. Tak i dag. Hvad sker, hvad der giver sådan til? Status er, at vi er fri. Aske er også herude sammen og hænger med os. Den her video, den er jo som sagt i samarbejde med Naked, og jeg sidder her sammen med mine to bedste veninder, Aya og Sarah. Det er jo december, og det er snart jul, selvom I to I ikke holder jul. Grundet vi muslimer. Ud af land. Men jeg har været gavmild i den her måned, fordi jeg tænkte, at I skulle ikke snydes for en julegave. Åh, Molle! Derfor! Har lige været inde og bestille tær? Jeg vil lige være smadret mit tær. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal åbne den. Og så ser I, hvad mine veninder har bestilt. Ja, Sarah, du kan bare starte fra den af. First item is... Grundet COVID-19 har jeg købt den her. Det er bare en sort normal lille læse, ikke? So, the next item... Jeg har valgt de her flotte... Ja. Ej, det skal du passe med. Men jeg synes, at de ser fucking fede ud, og jeg tror, de er sådan lidt løse sådan nede i bunden og sådan ved lårene og så videre. Så ja. Jeg tror, de sidder rigtig godt. Spidsen klasse. Hvad er det for nogle? Det er nogle andre. De også så? Ja, de er altså bare rigtig dominatrix. Jeg har fundet, at jeg er 2 meter høj. Så det, jeg har valgt, det er de her dominatrix-støvler. Er de ikke flotte? Jo. Er de ikke fede? Jo. Du kommer til at være mad bitch. Ja, virkelig. Sådan lidt, I'm doing hot girl shit right now. 2 par stykker af dem, de har det. Og hvad har vi der? Grundet COVID-19 har jeg købt en jakke. Nej, det har jeg så ikke. Virkelig stupid. Ja. Det var sådan lidt en sådan gammel mand, der går på værtshus. Sådan en pædofil. Ej, men den er fed. Den er ret dum, ja. Jeg tror, den er virkelig fucking god. Ja. Det tror jeg også. Nå, er det min? Er den lang? Den er sådan halvlang. Sådan her. Nå. Ej, den er virkelig flot. Ja, den er super slik. Ja. Den er også stor, sådan lidt oversized, så man kan altid have sådan lidt under. Next item. Grundet COVID-19. Ingen andre årsager. Så har jeg købt de her. Flare. Yeah. Dummibukser. Wow. The last item. Okay. Hun sidder med ventet på, at vi er færdige. Den er faktisk vildt fed. Det er bare en helt lang sort dominatrix trenchcoat. Ja, yeah. Det er sådan lidt uld. Oh. Var det det? Ja. Nu switcher vi lige hen til at lave et try-on haul. Skal vi lave bælgen? Så er der 3, 2, 1. De er vælde. Hvad betyder det? Ja. Den dumme russer. En gang i superklæder. Så har vi om Tyskland i tysk, og så spørger vores lærer, hvad det er, og så rækker Sarah hånden op helt seriøst og siger, den dumme russer. Okay, så nu er det ved try-on-tid, og den første model kommer ud her. Hej, Aya.
Freja. Hallo. Jeg synes, du ser virkelig dominatrix ud. Synes du? Ja. Åh, tak. Det, som du jo har valgt. Det er bukserne. De bukser. Ja. Jeg synes, de sidder faktisk virkelig flot og sådan på benene, og sådan det går ned over skoene. Så ja, de er virkelig fede. Ja? Ja. Okay, vores næste model er Sara. I'm that bitch. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Nå, du har jo to items på i dagens anledning. Ja. Dine, det er de her flotte flare trousers. Ja. Og din basic blazer. Mm-hmm. Ej, det er altså et flot outfit med dig. Det er ret dumt, og de her sygt lange. Ja. For folk, der også er 1,78. Mm-hmm. Så kan du anbefale bukserne. Mm-hmm. Hvad med blazeren? Den kan jeg også voldsomt kraftigt. Yana, I'm a freak bitch, handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm left. Så hvad har du på nu? Jamen, jeg har den her jakke på. Den er virkelig sød, synes jeg. Rød hvad? COVID-19 selvfølgelig. Jeg synes, det er en rigtig flot farve og sådan modellen og sådan, sådan lidt halvkort. Så ikke langt, men ikke kort. Ja. Og nu har vi den fjerde model. Det er fuldstændig. Bad bitch. Hvor står du, hvad jeg mener? Det er lige meget. Hej MTV. Og hvad har du på i dag? Under COVID-19 har jeg den her super, super seje jakke på. Og den her, det er jo en vinterjakke. Og den er umiddeligt blød, den her. Se, der er sådan der inde i også. Og også i grund af COVID-19 har jeg de her bukser på. Wow, wow, wow. Så nu har vi den sidste model, og hun kommer her. Bitches calling my phone like I'm locked up, now I stop from the plane. Har du haft et show? What an entrance. Jeg er ikke sikker grin. Tak, Måde. Okay, lad mig bare sige ét ting. Ja. Et ord. Ja. Dominatrix. Det her det er definition af dumme outfit, føler det er jeg. Ikke så? Jo. Jeg har taget strømpebukser på, og så en kjole. Åh, så... skændsigt! De der sko og sådan noget. Ja, præcis. Jeg tror, det... Hvis du skulle give det 0-10 stjerner, hvor mange stjerner har du så givet? Jeg ville have givet det 10. Hvad med dig, Sarah? 10 ud af 10 dummier. Så Aya havde hele dagen gået og haft det her på hjernen. Så gå nu, ja! Ja, og hun blev ved med at synge det. Så gå nu, ja! Og så kom det endelig som en Spotify-reklame. Så gå nu, ja! Nu skal vi lave sådan... Nu siger hun sikkert, at det er hendes ryg, der sagde knæk, og ikke sofaen. Chris. Du er så sjov. Oh. Vi er de sjoveste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Så det var egentlig alt for mit lille indslag her. Jeg håber, I blev glade for jeres dumme nye tøj. Det gjorde vi. Så fik I lige en julegave. Ja, det gjorde vi. Ja. Og så vil jeg egentlig bare sige, at vloggen fortsætter nu. Gæst. Hey, jeg er virkelig glad for min nye kamera. Jeg synes virkelig, at det er god kvalitet, og det er måske også bedre lyd end da. Nu vil jeg vaske mine hænder. Men planen i dag, det er egentlig, at min veninde Emma kommer. Og vi skal rydde op i mit walk-in-closet. Fordi sådan lidt har jeg jo nu. Og det ligner simpelthen lort, fordi at jeg har ikke fået det sådan lavet inden i, altså sådan her i den tid, jeg har været flyttet ind. Hvad klokken er overhovedet? 16:38. Hvor lang tid har det taget? Hvornår kom du her? Det kan jeg se. Det har taget, hvad? 2 timer? Jeg var nok kvart i, ikke? Ja. Nej, det har taget 2 timer. Ja, for vi begyndte faktisk med det samme. Nå, hey vloggen, det er faktisk 2 timer siden, og Emma. Emma er kommet. Og nu skal I se, hvad vi har lavet, fordi at mit walk-in-closet, det var one big mess. Ja. Det var det virkelig. Men nu er det faktisk fuldstændig organiseret. Det er så nice at få det gjort. Nu ligger alt bare sådan der i orden, og Emma, hun var så sød at hjælpe mig. Nu fortæller jeg en story time. Der var en gang, hvor at, Emma og jeg blev sådan blevet veninder. Åh nej, hvad vil du sige? Det er fordi Emma ikke så meget into YouTube. Hvad er det? Det der, hvor at vi var sammen, og så gik jeg rundt med mit kamerastativ, fordi jeg havde været inde og filme noget andet inde på Østerbro. Og så siger du til mig, hvad er det egentlig, du går med? Sådan, og jeg var sådan, nå, det er mit kamerastativ.
bare gået med et eller andet mærkeligt. Og sådan, ej, alle ved, hvordan et kamerastativ ser ud. Nej, hvordan skulle du det her aldrig se? Nå, men skal vi se, om der er gang i gaden? Ej, du skal faktisk prøve noget sygt. Jeg skal ikke komme ud eller sådan noget. Så kan jeg have dit andet med min lejlighed, så skal se, hvor langt der er. Nå, ej gud, ja. Så nu skal jeg lige vandre derhen. My broken little toe. Så nu skal vi faktisk bare hygge. Vi skal se X on the Beach. Nu ligger vi i min sofa, og vi har set et afsnit af X on the Beach. Vi har simpelthen været så sunde og bestilt Mac'en. Det er meget, så det... Nå, jo, det er det. Ej, mig der er fjollet, altså. Vi har bestilt We Do Food, som en sur salat. Mmm, glæder mig så meget til at bare blive mæt af salat. Så vores mad kommer. Luksus. Ej, det ser seriøst så hyggeligt ud. Nå ja, inden jeg får sygt mange kommentarer, så har jeg købt den på Wish, og jeg har søgt på Starlight Projector. Så kom den op. Der er sygt mange af dem derinde. Og klokken er lidt over 10. Jeg håber i hvert fald, at I nød min vlog her.